What is this I'm feeling? Det her er Diablo. Hele Sydfyns Radio. Intet morgenbord uden en ny dag. Diablo. Solcreme-sæsonen er blevet vendt til sæsonen med de røde næser, ondt i halsen og måske det, der er værre. Nu har jeg fornøjelsen af at byde godmorgen og velkommen her i studiet til apoteker ved Sankt Nikolaj Apotek. Det er Per Visbæk. Velkommen i studiet. Tak skal du have, Lianne. Og nu sagde jeg jo altså, det er slut med solcreme, medmindre man ligefrem skal meget langt væk. Hvad er det så for en sæson, vi går ind i nu her? Jamen det er klart, nu er det jo mere forkølelse og hoste, snue og sådan nogle ting, det er det, vi går ind i nu, og det kan vi også godt mærke jo, ikke? At det er ved at komme så småt. Og så er det jo også snart tid for influenza. Det kan man jo blive vaccineret for, eller rettet imod på apoteket. Det skal vi tale om lidt senere. Men jeg synes, jeg hører rigtig meget om medicinmangel for tiden. Er det også et problem her på Sydfyn? Jamen, det er et problem i hele landet, eller det er faktisk et problem i hele Europa. Og i Danmark er vi nok faktisk ikke så slemt stillet, som vi er i resten af Europa. Og en af årsagerne, man kan gisne om mange årsager til den her medicinmangel, det er, at vi har et meget veludviklet brug af det, der hedder generika eller kopimedicin, og derfor har vi mange udbydere i Danmark. Men det har været et problem, og det er jo især et problem, fordi for eksempel nu, der har været Parkinson-patienter, hvor der kun var én type lægemiddel, ikke? Der er det et problem, for ellers vil jeg sige, at i 2 ud af 100 tilfælde, så kan vi ikke hjælpe kunden, eller borgeren. For ellers normalt så finder vi altså en løsning på apotekerne. Men det synes jeg er svært at forstå, fordi som regel er det sådan, hvis der er efterspørgsel på et produkt, så skal der nok være nogen, der også imødekommer efterspørgselen. Ja, men der er nok også været det, at der har været en generel prisafmatning, altså det er blevet meget billigt, og der er altså nok nogle producenter, der har knækket nakken på det rundt omkring i Europa, og det kan være en af årsagerne til medicinmangel. Det kan også være noget med, at vi har fået nogle nye mærkningsregler, som gør, at hver eneste lille pakke medicin i hele Europa skal være unik. Og det vil sige, at der er sådan en specielle stregkoder. Det har gjort også, at der har været en mangel. Og endelig er der nogen, der nævner Brexit, kan også have gjort, at der har været en forskydning af lægemidlen. Altså de har samlet til bunke? Så er det Asien, hvor vi får mange af lægemiddelstofferne fra, hvor der også har været en del uro. Så man kan ikke lige sige, at det er det, der er årsagen. Men det, jeg hører sige, det er et problem i Europa, det er et problem i Danmark, men så er det måske heller ikke værd. Det må måske gøre lidt større. Der har været mange skræk overskrifter, så vi prøver, alle apotekerne i Danmark, vi prøver virkelig, om vi ikke kan finde en løsning for borgeren. Men der kan være enkelte tilfælde, hvor man skal skifte over til noget helt andet, og så skal lægen ind over selvfølgelig. Vi skal tale lidt mere om det helt aktuelle i den her sæson, nemlig vaccinationen mod influenza. Den er gået i gang lidt senere, fordi man sidste år måske for tidligt på den. Men lige om lidt skal det altså handle om diabetesdagen, der er bogstaveligste forstand lige rundt om hjørnet. Men først god musik fra The Black Eyed Peas. Her til morgen har jeg besøg i studiet fra Sankt Nikolaj Apotek. Det er apoteker Per Visbæk. Og det blandt andet skal handle om, er jo altså, at i morgen er det diabetesdagen. Og diabetes, det er jo en ting, som bare i hele verden vokser og vokser. Nu har jeg selv boet i Asien, hvor der er altså diabetesepidemi. Så galt er det måske ikke helt i Danmark, men det er også alvorligt her. Helt sikkert. Og det er da også noget, man ser, at og det er nok måske især type 2-diabetesen, der er i vækst eller udvikling. Ikke? Og derfor er der jo også de her dage, hvor den her verdensdiabetesdag, og jeg ved også, I har vist mere om det senere i dag, at man kan har sat ekstra fokus på det, og udarbejdet Diabetesforeningen har lavet noget rigtig fint materiale, både informationsmateriale, men man kan også flere steder gå ned og hente materiale, så man kan prøve at lave det, der kaldes en risikotest. Ligesom for at vurdere, er man i en risikozone, er der noget, man skal tænke ind, eller tage en snak med lægen om, ikke? Så der er apotekerne, eller mange apoteker også med i det, kan man sige. Men hvorfor er det så vigtigt at finde ud af, om man
har type 2 diabetes. Ja, men det er jo især vigtigt for en selv, fordi det er jo noget, der virkelig kan også påvirke ens livskvalitet. Nu er der heldigvis så gode lægemidler på markedet, at jeg siger ikke, du kan leve en normal. Det kan du absolut ikke. Men der er altså sket meget, og så er selvfølgelig også samfundsmæssigt, er det jo også vigtigt, at det bliver diagnostiseret, som det hedder med et fint ord, sådan at man også på den måde kan måske også mindske udgifterne på sigt. Så det er vigtigt, at vi har ops på diabetesen. Og det er altså i morgen, det er verdens diabetesdag, og det markeres altså også på Sankt Nikolaj apotekerne, hvor man blandt andet jo kommer ned for informationsmateriale, og så den her selvrisikovurdering. Ja, man kan komme ned, og så der ligger der materiale til, at man selv kan også lave sådan en selvrisikotest. Ikke? Ja. Nu var du inde på samfundsøkonomien lige om lidt. Og det er jo ikke helt billigt at vaccinere en kæmpe del af befolkningen mod influenza, men det man faktisk startede på, så det må kunne betale sig, det skal handle om lige om et øjeblik. Inden da er der mere end god morgenmusik, nu er klokken blevet 16 minutter over 9. Her er det i selskab med den seneste fra Camila Cabello. Den her hedder Liar. Og så går vi altså imod influenza-sæsonen. Jeg har besøg her i studiet fra Sankt Nikolaj Apotek. Det er Per Visbæk. Og sidste år, ja, der var det jo som om Sundhedsstyrelsen ikke ramte helt plet med vaccinen, fordi dels så havde man, uden jeg skal gøre det teknisk, satset på nogle andre strenge, end det endte med. Og så var man måske også startet lidt for tidligt, ikke? Jo, det var man nok. Og det har betydet i år, at man faktisk startede først her 1. november. Altså, der var nok en epidemi der i april måned, og der kan godt være, at den vaccine, man havde, var begyndt at klinge af. Man siger jo, eller det vi også siger, at man har virkning af sådan en influenzavaccine et halvt år cirka, ikke? Så der var man nok måske lidt for hurtigt ud, og så ramte man måske heller ikke helt forkert, som du siger, med de der strenge, og derfor har man i år faktisk fået endnu en streng på, så nu er der 4 strenge faktisk, man prøver at slå, så derfor håber man jo, at de er mere effektive i år. Og det er jo vigtigt, Sundhedsstyrelsen anbefaler jo altså, at alle over 65 år, førtidspensionister, folk med hjertekarlidelser, diabetes, astma osv., at de i hvert fald bliver vaccineret. Men i virkeligheden er det vel et godt råd til alle, der ikke har lyst til at få influenza? Det er et godt råd til alle, og jeg vil også sige, at Sundhedsstyrelsen virkelig har gjort meget, og meget været meget intens i deres informationskampagne i år. Dem, du nævner, det er jo dem, der får det gratis, en gratis vaccination. Men udover det, så kan man jo godt få et ikke særlig dyrt, synes jeg, at blive vaccineret, og det er der også mange, der bliver, kan man sige, selvom de ikke er i de grupper, du har nævnt der. Så man anbefaler nok egentlig, at alle bliver mere eller mindre vaccineret, ikke? Men det er de udsatte grupper, der får det på statens regning. Hvad koster det, hvis jeg selv skulle ned og betale? Jamen nede ved mig, og det gør det vist på mange apoteker, jamen så koster det 185 kroner for at blive vaccineret, ikke? Så det er i det leje? Det er i det leje, ja. Og det er jo også, altså tilgængeligheden til vaccinationerne er også blevet meget lettere, ikke? Ved at apotekerne er gået ind i det, ikke? Altså der er for eksempel nede ved os i byen, jamen så kan man sådan set gå ind i gaden ned på Nicolai Apotek og blive vaccineret hele dagen. I vores afdeling her oppe i Kvickly Storcenter, der har vi sat lidt begrænsning på, så der vaccinerer vi kun fra klokken, altså om formiddagen fra 10 til halv 12 eller sådan noget. Og selvfølgelig er der tid til det, gør vi det, men ellers det er primært det tidsrum, ikke? Men det er blevet lettere. Ja, det er jo blevet meget, meget lettere, det at man ikke skal bestille tid hos lægen og så videre. Man bare kan, skulle jeg sige, gå ind fra gaden, men hvordan fungerer det så rent praktisk, når man kommer op til disken og siger, ja, jeg skulle bede om en vaccine mod influenza? Ja, men det er netop det, at man går op til disken. Så er vi alle, der vaccinerer i Danmark, er koblet op i. Man har et nationalt register, som vi kalder op til, så derfor skal man registrere alle. Altså hver borger, der er blevet vaccineret, er registreret i sit vaccinationsregister, sådan at man kan se og følge med i det. Og det er klart, det skal vi også kalde op til. Og så skal man lige være sikker på nogle allergier, og sådan at man kan forhåbentlig tåle den vaccine, ikke? Ja. Så der er lige nogle spørgsmål, man svarer på, men det er let. Altså, men det er sådan en one-stop-affære. Altså, der er ikke noget, man kommer ind, siger, hvad man gerne vil have, så sker det, og så betaler man, og så er det slut. Ja, mere eller mindre, ja, så klarer man det selvfølgelig, hvis der er mange, der lige står i kø. Nu det har der været de første uger her, ikke? Nu klinger det lidt af, ikke? Så kan man altså normalt komme til meget hurtigt. Jeg skulle spørge for en ven, gør det ondt?
Nej, det gør ikke ret ondt. Selvfølgelig kan det gøre ondt, men det er ikke sjældent, fordi de kanyler, og der er sket så meget. Så jeg spørger altid, når jeg har vaccineret nogen, så siger jeg, men, kunne du mærke det? Og det var tit, de siger, at det kunne vi faktisk ikke mærke. Ikke? Så, men jeg udsteder ikke garantier. Per, det var en fornøjelse at være på besøg, og så håber jeg jo altså bare, at der er rigtig mange, der vil tage imod det. Jeg kan da godt mærke, at jeg går selv og overvejer nu, om det var det, man skulle gøre for sig selv, få en vaccine mod influenza. Ja. Tak fordi du kom, og have så en god vintersæson. Tak i lige måde. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.